Hvor går du hen? Kommer du her tilbage igen? Kommer du tilbage til farmor? Hvad laver du der? Må man hænge i gardinet og hælde mælk på stolen. Må man spise alle blomsterne og vælte bogreolen? Næ, det må vi ikke. Fy, skamme, fy, slemme, fy, næ, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Må man bade telefonen? Må man bide i en støvle? Må man tisse i klaveret? Må man sludre? Må man brøvle? Må man vaske sig i kaffe og komme mel i huen? Må man give grammofonen blæ på og tage mudder ind i stuen? Næ, det må vi ikke. Fy, skamme, fy, slemme, fy, næ, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Gå for Mark.